enormt mjuk. Hvor er du kommet til? Jeg er glad, du er i det. Og din moster og hans familie vil rigtig gerne hjælpe dig. Jeg synes, det er faktisk, at jeg skal give dem lov til. Sæt dig ned. Sæt dig ned, jeg kan ikke hårdt som måned, hvad er det? Ilde tager med jer ud i dag. Hvordan går også hende? Hvorfor skal hun med? Det er dejligt, du er med, Ilde. Ja, du må fortælle historie om det. Hvordan de tjener penge. Men for mange penge at svømme. Det skaber utålmodighed. Måske er vi bare ikke hårde nok. Men det er nemt for dig at sige, det er ikke dig, der ud at gøre det. Hvad nu, hvis han ikke har pengene? Når først jeg har snakket lidt med børnene, så plejer der at ske noget. Altså, hvorfor tror du, at din mor flyttede væk fra dem? Det er jo sindssygt. Fuck lån! Fuck lån! Kør! Hvad sker? Hvor var du? Helt andet sted. Du dukker aldrig rigtig op til det der evalueringsmøde, jeg indkaldte til. Så må du fortælle mig, hvad der er sket. Og fortæl noget, det kan bruge mod mine drenge.